Jamen, jeg smører altid lige venstre sok op. Den sidder nede i shorten. Og så smører jeg højre shorts op og tager strømpen op. Og så er jeg bare klar til at løbe rigtig stærkt. Sanne Troelsgaard er flyvende i øjeblikket. Og så skyder jeg rigtig hårdt med højre ben også, når den er smøret op. 5 scoringer i de sidste 8 landskampe og stor succes i hjemklubben Kolding Q. Og som de fleste andre store fodboldstjerner, har hun sine helt egne særlige ritualer, der skal være på plads, før hun går på banen i landsholdstrøjen. Jeg har lidt med venstre arm skal være over, og jeg har venstre sok skal sidde helt op over knæet, og så tager jeg altid højre fodbold på først. Og hvor stammer de her ritualer så fra? Jamen det gør jeg faktisk, fordi at jeg i en tidlig alder begyndte at spille med nogle drenge, og der havde vi altid store t-shirts, og jeg havde stort tøj, så der begyndte jeg lige at smøge lidt op. Så er det faktisk bare at holde ved, og så tror jeg, det er blevet en af mine varemærker. Og hvad betyder det så, hvis ritualet kikser? Jeg føler mig ikke tilpas, hvis jeg ikke gør det, og jeg føler ikke, at jeg kan præstere eller er klar. Hvis jeg ikke har smået mit tøj, og det skal sidde lige nøjagtigt, hvor det skal, så føler jeg, at jeg er klar til at præstere, så det skal bare være. Så ritualerne skal altså være i orden. Koste hvad det vil. Jamen, jeg har faktisk engang fået en advarsel for at smøre min venstre arm op. Dommeren kom hen til mig inden kampen og sagde, at det måtte jeg ikke, så jeg sagde selvfølgelig, det gør jeg ikke. Men så under kampen, der smurte jeg den helt op, og så det sidste, så fik jeg et gult kort for det.